Fedt. God aften, goddag. I aften har vi i gang i Ina Segal, kroppens hemmelige sprog. Og kroppens hemmelige sprog går ud på, at de ting, man føler, har potentiale for at være, eller ikke potentiale, jeg ved fandme ikke, hvad det er, men noget i retning af, det du føler, fejler du. Og vi laver sådan en kældekonkurrence. Hvad fejler du, når du har følgende symptomer? Cool. Føler dig ude af balance, er rundt på gulvet. Tror, at livet er hårdt og fyldt med forhindringer. Mener, at jo ældre man bliver, jo flere udfordringer vil man støde på. Modstand mod livet skyder problemer fra dig, i stedet for at tage dig af dem her og nu. Så vil jeg give jer x antal sekunder, jeg aner ikke, hvor meget det er, men til at overveje, hvad er det, du så fejler, når du har de symptomer? Appelsinhud. Ifølge Ina Segal, Ina Segal, kroppens hemmelige sprog. Så hvis du har de symptomer, så er der appelsinhud. Sådan. Jamen, der er så mange andre, men nej, vi når kun appelsinhud i aften. Tak.